Hvis man ikke ønsker at få børn og er fyldt 25 år, kan man blive steriliseret. Hos manden skærer man sædlederen over og forhindrer derved sædcellerne i at komme ind igennem sædlederen. Da sædcellerne kun udgør 1% af sædportionen, vil han ikke mærke forskel ved udløsning. Hos kvinden lukker man for passagen til æggelederne, så sæden ikke kan komme frem til ægget. Det ubefrugtede æg bliver opløst og forsvinder, og menstruationen vil foregå som normalt. Hvis man er blevet steriliseret, er det meget vanskeligt og nogle gange umuligt at blive gjort frugtbar igen. Sikre perioder betyder, at kvinden bruger sin viden om kroppens cyklus til at undgå samleje på det tidspunkt, hvor ægløsningen finder sted. I dagene før, under og lige efter ægløsningen er der størst risiko for at blive gravid. Det vil sige, at man skal undgå beskyttet samleje fra cirka den 9. dag til den 18. dag i menstruationscyklusen. Ægget er befrugtningsdygtigt i op til 24 timer, mens sædcellerne kan leve i flere døgn. Det er en usikker metode, som heller ikke beskytter mod sexsygdomme. Afbrudt samleje er, når manden trækker sig ud af kvindens skede, før han får udløsning. Sæden kommer derved ikke op i skeden. Med den rensende væske, der udskilles lige før de kavbeherskede kirtler, lige før den egentlige udløsning, kan indeholde sædceller, der kan gøre kvinden gravid. Metoden er meget usikker og beskytter ikke mod sexsygdomme.